kender I Colosseum. Det er den kæmpestore, gamle arena i Rom. Der plejede at være vilde kampe med gladiatorer derinde, og folk kom langvejs fra for at se dem kæmpe mod vilde dyr og hinanden. Faktisk døde der 1000 mennesker. Ret synd egentlig. Colosseum findes stadig, men der er ikke nogen, der bliver slået ihjel der. Circus Maximus var en mega stor arena i det gamle Rom. Der var racerløb med hestevogne, og folk var vilde med det. Tusindvis af mennesker kom for at se det, og der var så meget larm og spænding. Det må have været det sejeste sted at være dengang. I dag er der ikke racerløb, men man kan gå rundt der og forestille sig, hvordan det var i gamle dage. Pantheon er sådan en mega sej bygning i Rom. Den blev først lavet som et romersk tempel i 120 af kejser Hadrian, men siden starten af 600-tallet har det bare været en kirke. Den har en kæmpe kuppel lavet af noget kaldet antik romersk beton. Alle de gamle bygninger i Europa kan takke Pantheon for at være et mega fedt forbillede. Lige ved siden af Pantheon kan du besøge Armando al Pantheon. Her kan du få klassisk romersk mad, som spaghetti med hakket kalveindvolde og mange forskellige slags vin. Restauranten er virkelig populær, så husk at bestille bord på forhånd. The Liberty Boutique Hotel er et førsteklasses hotel med lækre faciliteter og god wifi med mere.